Det er så fra ridebanens side af. Der var en mis. Den fik travlt. Der er højt græs her. Knæhøjt græs. Og jeg mener knæhøjt græs. Prøv at se. Ja, hoftehøjt græs. Det bliver også vores. Det er så set lidt fra den anden side af. Og så kan vi lige gå ind på ridebanen. Siger, at det er. Vi har skrevet under. Det er så lækkert. Der er højt græs her. Jeg vil sidde der på Bingos, som ikke er en bænk mere. Der mangler lidt på den, tror jeg. Ja, den skal lige restaureres. Den skal lige repareres lidt. Ja. Så ligger der noget sand hernede, som har vores skiller. Det er meget skægt. Der er en opstigningsrampe, den tror jeg faktisk, vi har lavet engang. Ja. Den står derovre. Ja, ikke? Jo, det er den, vi engang har lavet. Det er den, vi engang har lavet, ja. Det er meget skægt. Ja, den stadig overlever. Overlever.